Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny video inde fra Globals. Og i dag, der har vi taget Frederik med. Velkommen til, Frederik. Yes. Goddag. Nå, men vi vil snakke lidt om, hvad kan man sige, nogle updates, der er kommet her på Globus. Og allerførste, det er, hvad vi lige skal nævne, at der er kommet en giveaway, eller der kører en giveaway inde på vores Discord lige nu, hvor man kan vinde nogle valgfri ting for Bycraft. Så der vil selvfølgelig være et link i beskrivelsen, vi kan tjekke ud, hvis I kunne tænke jer at være med i den giveaway og vinde noget. Og der vil være tre vindere af giveawayen. Lige præcis. Så det er bare med ind og deltage. Kæmpe optur, mand. Nå, men Frederik, vi skal næsten kigge på det første. Jeg har endda lavet sådan en lille sådan oversigt over. En lille liste. Ja, men inden vi når til listen, så skal vi kigge på itemshoppen. For den synes jeg er nok noget af det fedeste herinde. Så lige prøve at kigge på det. Itemshoppen, den finder I ved en NPC i spawn i hver verden. Yes. Og når man klikker en gang på den, højre klikker på den, eller venstre klikker, så kommer der en menu op, hvor man kan se globale boosters. Reset kit cooldown og special items, og det er nyt her på Globus, og måden man ligesom, hvad kan man sige, bruger itemshoppen på, det er ved hjælp af ens mønter. Og mønter, dem får man fat i igennem Bycraft. Ja, yeah, igennem Bycraft lige præcis. Du kan prøve at vise en gang, så du kigger der. Ja, jeg viser den menu. Og så inden den menu, der har vi også de der special items der. Ja. Yeah. Skal vi ikke næsten prøve at vise nogle af dem? Jo, så vi har fem special items her til at starte med. Ja. Der vil blive sorteret eller udskiftet en gang imellem, så det er mere at købe dem, mens de er der, kan man sige. Lige præcis. Og der er den første item her, det er en autosmelter, og der får du simpelthen en effektivitet 6 hakke, som du kan bruge. Og så er det klart, at når du så smadrer en iron ore og en guld ore, Så dropper, der er guldet og hvad det hedder. Det kunne vi næsten lige skulle prøve at teste over med mine, skulle ikke det? Jo. Jeg ved jo, at der i hvert fald er iron og guld herovre i minerne. Ja. Sådan der, jeg skal se jer herovre. Har du sådan en pickaxe på dig inde i MLU? Yes, det er der. Og så skal det lige nævnes, at når I dør med dem, så mister I dem ikke. Ja, det er ret heldigt. Okay, så sten det bliver smeltet. Guld det bliver smeltet. Og jern bliver selvfølgelig også smeltet. Yes. Jamen altså, hvor er det perfekt. Det er jo gud ved hakken. Og du miner også virkelig hurtigt. Ja, det er ret heldigt. Ja. Sådan det er ret OP. Ja, så hvis vi skriver skorstræk itemshop igen, så kan vi lige prøve at få lidt af de andre. Itemshop. Sådan der. Så vi har nogle andre ting her. Vi har en OP fiskestang til dig, der godt kan lide fisk. Selvfølgelig. Det er meget brugbart, hvis du skal fange bør, kan man sige. Ja, så hvis man skal have noget P4-arm eller noget lignende. Ja. Og så den næste her, der har vi en Lucky Farmer, og det den gør, det er, at hver gang du farmer et cooker bean eller weed, og du ødelægger den med Lucky Farmer, så får du dobbelt drop på det. Så det er jo virkelig smart, hvis man mangler noget brød eller mangler nogle cooker beans. Især oppe i Island her, når man vil gå prestige og vil gerne skaffe vores penge, så kunne godt betale sig sådan. Det er vejen frem. Og så har vi de to sidste items, Stenlig XP. Det er triple XP svær og triple XP hakke. Ja. Og jeg kan godt sige, at det går rigtig, rigtig hurtigt med en triple XP hakke her. Har du en, jeg lige kan prøve? Ja, jeg har en lige her. Okay, jeg skal lige prøve at se her. Altså, hvis jeg lige miner et stykke lapis. Damn, det gav et halv level. Okay, så tre lapisblokke, det er halvandet level for mig. Ja, hold det er vanvittigt. Okay. Det er sindssygt nok. Så, det er special items, og der er ikke så meget andet at sige til det. Nej, men det kan være, vi skulle prøve at tjekke noget med de der levels og boosters så. Ja. Ja, så hvis vi skriver slash level, så kan man ligesom tjekke nogle levels her, hvor man kan se sin personlige levels. Vi har det første, det er killing. Det er, når man ligesom skal dræbe spillere. Og der stiger man i level, som sagt, hvor man får nogle rewards, når man leveler op. Og det er der så også til, når man farmer weed i sin hytte, og når man miner. Ja. Ja, og så er der selvfølgelig også, der er top levels, så kan vi for eksempel gå ind og tjekke, hvem der har min allermest på hele serveren. Det er selvfølgelig Palle Rolid, og så FLS på en tredje plads, og Like Malbro på en anden plads også. Så det er cool nok. Og det er der så også med killing og farming, så man ligesom kan konkurrere lidt herinde på serveren, hvem der er den bedste til at, i de forskellige discipliner, hvis man kan sige det. Ja. Ja. Og hvor tit er de der rewards, de kommer? Det er hver gang, du leveler op. I et level, så dropper der nogle rewards til dig. Og de her rewards, de skifter så jo højere level du kommer, jo bedre bliver rewards. Og så er der jo en sjov lille ting, vi har addet kill counter før.
Det er, det er en del af de her, hvad det hedder, rewards. Damn. Så der har du chance for at få en kill counter på, som du kan smække på dit svær eller bue. Yeah. Og så når du dræber en, så stiger den. Ja, yeah, det er lidt ligesom det her stat trick her for Counter-Strike, som man kender. Yeah. Så det er mega fedt. Ja, yeah. Lige pt, der er det den eneste måde at få den bog på. Det er ved at mine eller farm eller dræbe spillere. Ja, så det synes vi selv er en mega fed lille ting. Lige præcis. Ja. Okay, men så har vi også, er det ikke boosters? Jo, boosters, vi har vores boosters, og det er også en item shop, at det foregår. Jeg kan prøve at finde igennem item shop, ja, og så tager vi global boosters, og ja, så kan vi købe dem der. Til en XP booster på en gang her, ja, og så skriver en haste, sådan der. Så skriver jeg lige slash booster, så kan man se dem derinde. Ja. Så kan vi se, at nu går det meget hurtigt med mine her. Ja, så skal jeg næsten lige gå survival for lige at kunne... Og så får vi også... Så hvis man lige har sådan en triple XP-hak, ikke? Så kan jeg godt sige, at så kører den. jeg stiger. Jeg er allerede afsted næsten 2 levels, mens vi bare snakker. Ja. Det er rimelig luksus. Det er virkelig fedt, så... Det er... Der er noget så frem til inde på serveren. Ja, lige præcis. Der kommer en masse fede ting, som man nu kan grind hen imod. Ja, og så er der også kommet prestige-fordele. Og ja, I kan se alle prestige-fordelene inden for vores Discord-server. Men lige hurtigt for at gennemgå dem, så er der chance for, at man i alle prestiges, når man slår en ihjel, så dropper mod en den, man har slået ihjel. Et hoved. Ja, man kan sige deres hoved. Kan man sige. Ja. Og udover det, så er der blandt andet autosmelt og double ores og triple weed og double weed som fordel. Men det kan I se alle fordelene præcis. Det, ja, men det, der er klart noget at grind efter, kan man sige. Få nogle fede fordele, så ja. Det er klart det der. Jeg skal næsten lige tjekke herover, hvad vi havde. Jeg tror det sidste, det var... Lad os se, vi havde... Jo, det var så mønterne, som sagt, ja, som man kunne få ind på... hvad hedder det, Bycraft der. Men ja. Vi har jo en lille surprise, ikke? Ja, hvis vi lige prøver at... Det er ikke noget, der er kommet endnu, men... Men vi arbejder hårdt på at få det ud. Det bliver... Det bliver mega lidt... sjovt, det her. Det bliver mega sjovt. I ved jo nok, at i alle ranksene, der er der en boss. Men det må vi arbejde lidt videre på, kan man sige. Ja. Vi kan prøve at tage det til mig her. Ja, det må vi arbejde lidt videre på. Hernede. Ja, det er et lille udvidelse til rejsenområdet, der kommer på et tidspunkt. Så skal vi lige prøve at spawne den en gang. Skal vi lige tage noget Kit Iron Gear eller sådan? Ja, jeg har lige taget Kit Iron Gear. Sådan der. Ja. Kan du så spawne den, Frederik? Yes, sådan. Der kom den. Oi! Ej, den har fået et skelet siden sidst. Skeleton på. Nej. Ej, urineren. Sådan en spider jockey. Ja. Jeg er stunned lige nu. Den har nogle forskellige angreb. Okay, den hjerner rundt. Måske er den en lille smule hurtig. Oi! Og så dropper den en goodie bag med nogle fede items i, hvor der er nogle procent chancer, lidt ligesom en polet. Yes, eller kan der sige kommer noget. Et fedt system til, så... Jeg synes, den går meget efter dig. Det kan være, jeg lige skulle... Ja, det gør den. Men det kan klart, det er der noget, jeg klarer sig frem til. Jeg ved ikke, det er tæt på, jeg dør. Ej, Frederik, jeg er død. Og forstærkninger her. Ja. Nej. Vi anbefaler, at man er 3 mænd til den. Så kan man sagtens snakke den. Ja, det kan I selv finde ud af, når det engang kommer ud. Ja. Sådan der. Og jeg fik goodiebaggen her. Og I kan se her, nu når jeg holder musen over, hvad der er forskellige procent chance. Det er med 40% chance for 20 iron, 30% for 25 iron osv. Og hvor man kan få en... Det er man på lidt med 5% chance. Men jeg tænker nok lige skal buffe stille med den der kun 5% chance. For jeg vil for eksempel... Der kommer nogle ændringer. Ja. Det er jo... Det er jo bare en til videre, bare for at det ligesom er sat op. Ja. Men jeg prøver lige at rulle den. Så lad os se. Ja. Jeg fik 30% chance, så fik jeg 25 iron og 10 guld. Så det var fedt nok. Smuk. Det kommer også, man kommer til at kunne få dens hit, så man kan flex lidt på sine medspillere. Ja, og kører vi med det der kit der egentlig? Ja. Skal vi sige noget om det? Jamen det kan vi godt, eller også vi vente med det. Nej, vi kan godt lige sige lidt om det. Det bliver nemlig sådan, at der kommer til at være... Der kommer nogle forskellige bosses i alle ranks, og hvis du er den seje spiller og dræber alle bosses i alle ranks, så får man et gratis kit.
Ja, og det bliver altså et godt kit, men hvad det kommer til at indeholde, og hvad det kommer til at hedde, det må I jo finde ud af, når blosserne endelig kommer ud. Ja, det bliver vildt, kan vi love det for. Nå, men Frederik, ellers tænker jeg ikke, der var så meget inden for den her video her. Men, nej, det er alt, hvad vi havde. Nej, så er der som sagt den der giveaway der, som I kan prøve at join. Ja, det er sådan set det. Join serveren og join giveawayen på vores Discord, så er I good to go. Så yes. Hvis I joiner vores Discord, så er der også, så får I mange flere informationer om det. Og så skal I selvfølgelig huske, at IP'en den er mcglobus.net. Lige præcis. Og det er bare join i dag. Det er rigtigt nok. Men tak fordi I så med, folkens. Vi ses. Hej hej. Hej hej.